bor i en villa i Holte. Hendes mand, han har mange penge, så hun køber ind til hele familien på kontokort i magasin. Hun kører hjem i sin nye Mercedes, når hun har par på det, hun kan lide, og smiler sødt til sin mand, når han kommer fra kontoret, når klokken er 10. Hvordan man nu blå, når den lyse nat, hvem er kan se, at du når hver sin egen lykkes med, så vær velkommen herrens år. Sover midt på strøget, mens folk går forbi. Han har kun et par kroner på lommen og den frakke, han sover i. Han strejfer op imod hovedbanegården, hvor han står og tigger lidt. Hey man, kan du undvære et par kroner? Jeg skal bruge en S-togsbillet. Drømmer om en ferie i Thailand, hvor au pair-pigen kommer fra. Men hendes mand har et firma at køre, så det bliver helt sikkert ikke i år. Og Reno drømmer om at vågne en morgen med 10 smøger og et lille glas. Et sted, hvor han kan sove lige så længe han har lyst, på sin egen madras. Danmark nu blå, når den lyse nat, hvem er kan se, at du når en hver sin egen lykkesmed, så der vil komme en her.